Vi skal høre Music in Favor. Vi skal høre et fantastisk kor. Vi skal hilse på Joy Mogensen. Mange tak. Musik, er det sagt, er det eneste sprog, som man ikke behøver at oversætte nogensinde. Men jeg vil gerne udtrykke min dybe, dybe respekt for, at I står her stærkt klar til at udtrykke det håb og de drømme for et helt klart publikum. De kan godt mærke allerede, at det har tilbudt, altså at det er dem, som har på en eller anden måde lavet den sang. Også er der mange, som har lyst til at lære at synge. Der er foreløbig 37 unge mennesker under 18 år, som skal på den her tur, kend dit nye hjemland. Tusind tak alle sammen. Fantastisk. Tusind tak, fordi du ringede, og fordi du inviterede os til at være med som Clavis og med alle vores fantastiske kursister. I har gjort et rigtig godt arbejde. Så når mit hjerte hamrer i mit bryst, kvart i tre før det bliver lyst, så vil jeg søge ud under åben himmel, før det springer. Så jeg vil møde dig under stjerne. Vi kan sige, at en meget glædelig nyhed er faktisk, at Roskilde Festivalen kom med et check i går på 150.000 kroner. Så når kornblomsterne visner her, og regnen siler, hvor du er, så er det sommerlyd til jer.